Fuck, jeg føler mig som et kong i den dungeon jo, fordi alle andre er pissegearet. Undtagen enhancement shaman fra i går. Jamen, ham skal jeg bede om igen. Hvor meget flækker du med dig? 35. Vanvittigt! For sådan en lille lækker dual pack. Det er ikke det, der hedder. Tomats pack. En dual pack? Ja, kan vi rykke videre? Every day I'm dueling, duel, duel. Au! Skib, ja, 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 ja. Jeg kunne ikke regne ud, om det stadig var for min benefit, det der, eller om du lige gik freestyle. Men det kunne jeg mærke, at jeg kæmpe freestyle. Jeg freestylede lige lidt til sidst, da jeg skulle lige overleve. Hej. Hvorfor er jeg ikke ude af combat nogensinde i det her videospil? Jeg tror, jeg lagger ud. Hvad så, hvad laver I? Hallo? Hallo? Hvad så, mand? Har du fået dit internet tilbage? Jeg tror, jeg vil. Hvad er det nok svar? Kunne det være mere perfekt? Oh fuck, hvad er timing på det, mand? Tak skal du have. Var det Harry Potter, eller hvad? Kan du lide det? Harry. Don't die. Det var Hermione Granger. Hvor siger hun nogensinde det? Det ved jeg ikke. Hun siger tit Harry. Harry. Don't die. Jeg ved ikke, om hun siger det. Det siger hun sikkert på et eller andet tidspunkt. Be careful. No, I don't think so. I'm not too good at writing poems, I think. Kan du ikke lave et lille poem for os nu om din leveling experience? Eller om level du i, eller et eller andet måske? Okay, roses are red. This land is also red. I kill a monster to level up. Was that one good?